Muskelhypertrofi er et udtryk for tilvækst i muskelmasse, og man ser på det som muskelvolumen, og man måler det som tværsnitsarealet på en muskel. Så her ser vi en muskel, som er skåret igennem, og ud af den stikker der en muskelfiber. Over på billedet til højre ser vi den samme muskelfiber her skåret igennem. Så de her, det er muskelfibre hver især. Så den sorte her og den sorte her er en muskelfiber, og den grå og den grå og den lysegrå er muskelfiber hver især. Hypertrofi er så, når de her muskelfibre vokser. Det vil sige, man kan se, at arealet af den enkelte muskelfiber bliver større. Det er sådan, man gør det i videnskabelig sammenhæng. Når man i hverdagen skal se på det, så ser man gerne som omkredsmål, som det er vist herovre til venstre. Så måler man altså omkredsen på et prædefineret sted på musklen. Ellers så er der den gode gamle eyeballing, hvor man kigger på, siger man gang, er der sket noget? Er der sket en masse tilvækst her? Basalt set er muskelmasse afgørende for den maksimale kraft, der kan udvikles. Og det er der en hel række af målgrupper, der er vigtigt for. Det kan fx være den ældre, som har brug for at få højnet sit funktionsniveau, og derfor kan have gavn af at lave noget styrketræning. Og det er noget, der i stigende grad ses i rehabilitering. Og så er der den, som vi kender lidt bedre, altså judokæmperen, der har brug for mere kraft til at kunne kaste sin modstander, volleyballspilleren, der har brug for at få noget springstyrke, så de kan komme højt op i luften og kunne smashe en bold, eller diabetikeren, der har brug for at få noget mere muskelmasse til at aftage nogle af alle glukosemolekylerne under træning. Hvordan hypertrofitræning udføres i praksis, er der vel lige så mange holdninger til, som der er fitness-tosser ude i verden. Men som udgangspunkt skal du udsætte kroppen for noget, som den ikke er vant til. Så hvis du har et meget lavt udgangspunkt, så skal der ikke særlig meget til, for at du får hypertrofi. Hvis du er en sofakartoffel, der har ligget hjemme på sofaen de sidste 8 år, og begynder at gå, så vil der ske hypertrofi der allerede. Som udgangspunkt siger man, for at opnå hypertrofi, så vil man have progressiv belastning, altså belastningen skal øges over tid. Progressiv belastning bliver også kaldet periodisering. I tabellen her fra Bayer et al. 2012 træning i forebyggelse og behandling, kan man gå ind og se på, hvordan hypertrofi, at de foreslår, at man skal lave hypertrofitræning her. Så en øvet styrketræner vil gå ind og lave 70-80% af max. Mange sæt, der er faktisk ikke skrevet her, hvor mange det er. Det kommer vi tilbage til. 6-12 gentagelser, 1-3 minutters pauser, almindelig hastighed og frekvens 3-5 gange om ugen. Relativt stor træningsmængde, og det samme ser vi hernede, endnu større træningsmængde, hvis du er ekspert. Som sagt før, så skal du have en så stor belastning, at kroppen bliver udsat for noget, den ikke er vant til, og derfor er nødt til at adaptere dertil. Noget, der er interessant her, er, at under antallet af gentagelser i ekspert, står der 1-5 eller 6-12. Det er et udtryk for, at man skal lægge vægt på dem, der er mellem 6-12, men også skal op og arbejde 1-5, for derved at arbejde med sin maksimale muskelstyrke. Så for at komme tilbage til det her slide, så skal vi altså have progressiv belastning, som vi også kalder periodisering. Vi skal have en vældig stor volumen inden for det enkelte træningspas. Altså vi skal have mange sæt per muskelgruppe. En tommelfingerregel inden for det her, det er, at man maksimalt skal have 12-15 sæt per muskelgruppe i hvert træningspas. Der må man sætte sig ned, når man laver træningsprogrammer, og tælle op. Fordi laver man mere end det, så får man ikke noget hypertrofi, så får man overtræning. Det der er med hypertrofitræning, det er, at det altid skal ske til udtrapning. Det er i hvert fald det, der er bedst resultater med rent videnskabeligt. Det er det, jeg anbefaler at sige, lav altid til udtrapning. Det står ikke nogen steder i jeres papirer, men gør det. Når jeg siger, at træning skal ske til udtrapning, så er det fordi, at det er her, der er bedst effekt. Men når det så er sagt, så skal man altså sørge for at se på dem, man har med at gøre. Hvis de er fuldkommen utrænet,
så bør man have noget tilvænningsperiode på minimum 2 uger, hvor de ikke træner udtræning, men kun teknik. Adaptationstiden eller responstiden på muskelhypertrofi er ifølge jeres basislitteratur 2-3 måneder, men studier viser altså, at helt ned til 6 uger kan man forvente at se nogle morfologiske ændringer, altså ændringer i volumen. Her har vi til gengæld at gøre med et emne, som er højst uretfærdigt, i det nogen de adapterer sindssygt hurtigt, altså måske allerede inden for 3-4 uger. Så det er meget genetisk bestemt, men også meget bestemt af træningstilstand.